Hej, jeg hedder Thomas, og jeg vil gennemgå Glassy her på Saxis.dk. Jeg er co-founder sammen med min forretningspartner August, og vi sælger Glassy for at fokusere på vores to andre webshops, hvor vi allerede har knækket koden, som vi hellere vil fokusere vores tid der. Ikke at sige, at Glassy ikke kan knække koden. Ja, vi har knækket koden indtil nu med alle godkendelserne, men der kræver ligesom et frisk pust og nogen, der kan tage det videre, for vi kan ikke fokusere på tre rigtig gode webshops på én gang, så vi bliver nødt til at skære fra. Glassy kan køres videre remote, lige meget hvor man er i landet, eller man sidder i udlandet, og i den her video vil jeg gennemgå, hvad det er, du får med, når du køber brandet, og selve produktet, og hvad det kan, og hvorfor det er en rigtig god forretningscase for dig. Så først og fremmest så tapper Glassy ind i det her koreanske cosmetics og K-beauty, som er mega stort og vokser fortsat. Jeg har linket til nogle artikler her i salgsannoncen, hvor du kan få en idé om, hvor stort markedet faktisk er, og særligt i Danmark, hvor det også vokser. Glassy tapper også ind i den her selve navnet med, at man skal have den her skinnende hud, man skal være, have den her sådan nærmest spejleragtige, fugtige hud, som er virkelig populært og meget kendt fra Sydkorea, og altså ind i den her K-beauty. Så det her, det er salgsannoncen, og du kan læse alt, hvad der ligger her, så det vil jeg ikke gå så meget igennem, fordi at det har du allerede adgang til. Jeg vil hellere fokusere på det bagvedliggende, og ligesom lægge nogle ord på de forskellige ting. Så skal vi se her, jeg skal lige have mig ned i hjørnet her. Sådan der. Super. Så hjemmesiden er www.glassy.com. Super godt domæne, vanvittigt godt navn til det her brand, nemt at huske, og så er det jo et .com domæne, så det kan gå, ja, det er allerede internationalt, men det kan jo godt gå ud over EU's grænser. Vi har en masse UGC content, som med nogle creators, som ikke modtager betaling. Ingen af de her videoer har vi betalt for. Det er udelukkende gratis produkter. Yes. Selve konceptet går ud på, at man får en microneedle head, og så får du den her serum, og så hælder du serum over i dit chamber, altså den her, og så kan man sige, så stamper du dit ansigt med de her microneedles, og så kommer der noget af den her serum med. Det kommer ikke igennem nålene, men det kommer igennem en lille, kan man sige, pumpe, der sidder i midten af microneedle-hovedet her. Det gør så, at din hud får de her microtrauma, som ikke er en dårlig ting, selvom det kan lyde dårligt, men det er faktisk sundt for huden ligesom at blive påvirket lidt og irriteret på den måde, fordi de her microneedles er ultra tynde, så det gør overhovedet ikke ondt. Altså man kan godt mærke det, men det er ikke noget, der sådan, kan man sige, laver sår på den måde, overhovedet ikke. Det er meget mildt. Derefter påfører man serum igen, altså man får noget igennem det her microneedle head, men du påfører også efterfølgende, når du er færdig med din treatment. Jeg vil lige se videoen her, hvordan man gør. Yes, hælder over, ruller, og så begynder at stampe her. Og så påfører lidt ekstra, og så smører det ud, og så har man sådan set gennemført sin treatment. Og i en æske, altså den her 1 month supply, så får du til en måned, altså du får en til hver 14. dag, og du får 2 serum og 2 microneedle heads. Per default så har vi sat den til, at folk de vælger den her 3 måneders supply, som er den vi sælger flest af, fordi de sparer de her 33%, og det er 25 euros per treatment, som er meget billigere, end du kan få i klinikkerne. Og det er det der hele konceptet, at man kan gøre det her herhjemme, i stedet for at folk ligesom skal til en klinik og få lavet den her samme treatment. Og det er det der hele forretningsideen bag det, og ligesom hvorfor folk de skal købe det. Det her med, at folk de sparer penge på ikke at gå i klinikken, det er det der sælger. Og hvis man kan køre det endnu mere ud, og bygge mere trust, og få nogle dermatologer på med ansigt udadtil, og sådan være ansigtet fremad på Glassy, så har det ikke nogen
grænse for, hvor stort det kan blive. Yes. Og det der er godt ved produktet, det er, at det er svært at kopiere. Der er høj adgangsbarriere, fordi at det er rimelig umuligt at få de her godkendelser. Det er nogle, vi har fået, så man skal ikke være bange for konkurrenterne, fordi at de fleste vil give op rimelig hurtigt, fordi det er mega tough. Så du kan virkelig købe ind i noget, der virkelig fungerer godt her. Ja, og de her billeder er CGI's, dem der kan lave det, så de her billeder, ham får du også med i købet, så du virkelig får nogle gode produktbilleder. Det er ikke taget af et kamera, det her, det er udelukkende computergenereret. Yes. Fedt. Det er gennemgangen lige af hjemmesiden og selve produktet. Ingredienser er her, og det var selve hjemmesiden. Så går vi videre til Instagram-profilen her, som har de her 18.500 følgere, og det er nogen, der er vokset organisk. Vi kan se her, vi startede med at repost viral content her, og ligesom få nogle følgere på det, og bygge sådan en, kan man sige, at der kommer følgere løbende på selve Glassy-skin her. Det er organiske, og I kan se, der er også en rigtig god engagement på det, vi lægger op, hvor det er brandet, altså 147 likes, 27 kommentarer. Det er ret godt. Her også med 20.000 og lidt forskelligt her. Så det er også noget, man overtager, det er den her sunde, meget, meget, meget sunde Instagram-profil, der også er verified, som man tager med i købet og kan vækste den. Mega stort asset også. I forhold til creators, så har vi fået rigtig mange ansøgninger. Vi bruger det her, der hedder UpPromote Affiliate, som folk kan signe op til igennem vores ambassadørprogram her. Så vi får cirka 2-3-5 henvendelser om dagen i forhold til folk, der gerne vil lave collaborations med os, og så beder vi dem om at ansøge her, og så får vi ligesom samlet alt information på dem, og det ender så herinde, hvor man så kan acceptere eller deny folk, alt efter om man synes, de er interessante at gå videre med. Så alle de her 94, som har søgt ind her, det er nogen, vi har gennemgået for altså kvaliteten af det, de tidligere har lavet, og det er altså nogen, der er indforstået med, at de får et gratis produkt, og så får vi omkring 2-3 videoer ud af det. Så der er ikke sådan en masse, man skal gå igennem, og nogen, der er uprofessionelle i forhold til, hvad de laver af content osv., det er folk, der ved, hvad de laver her. Så det er forholdsvis rigtig mange mennesker i hele EU og forskellige lande, som kan forskellige sprog og ligesom nå til forskellige målgrupper i EU, så man hurtigt kan få fat i de målgrupper, man vil gå efter. Yes. Også for lige at give et blik af, hvor mange det faktisk er, det er dem her, der er aktive lige nu. De har hver sin mappe, hvor de uploader content. Der er forskellige lande. Italien er stor, Grækenland er stor, Tyskland, Danmark har vi også. Altså Spanien og nogle andre lande, som er rigtig, rigtig store. Så har vi den her guide her til creatorsne også, som de får med, hvor vi ligesom har beskrevet, hvad det er, vi gerne vil have ud af dem. Som du får selvfølgelig også får med. Det er jo en slags SOP i, hvad det er, de skal fokusere på, så du ikke skal sidde og fortælle dem alting, men at du ligesom kan ramme det segment af creators, der gerne vil gøre det gratis for et gratis produkt, men samtidig nogen, hvor du ligesom kan give dem retningslinjerne for, hvad det er for noget content, man gerne vil have. Så det er selvfølgelig også med. Her er der en liste med informationerne omkring de creators, der er, og hvor langt de er i forhold til at sende content. Som I kan se, så er der rigtig mange, der har modtaget det, men de har ikke sendt det endnu, fordi de simpelthen er ved at filme det stadigvæk. Og de skal også lige have de her 14 dage efter deres første treatment til at vise resultaterne. Yes. Sådan. Så har vi været igennem creatorsne der. Så i forhold til Klaviyo, som er vores e-mail marketing, så har vi i skrivende stund de her 1022, det er lidt flere end jeg tror der står i salgsannoncen lige nu. Aktive profiler, som har signet sig op. Vi har de her 14,1% submit rate på telefonen, som er virkelig, virkelig godt. Og det er der vi får den her store audience af. I forhold til e-mail flows, så har vi, jeg skal lige vise dig her, så har vi alle dem her live, og det er sådan en Figma-fil over, kan man sige, e-mail flowsene her.
hvor der er designet, der er stavefejlrettet, ingredienser, der er et tilbud i forhold til welcome flow, altså sådan virkelig prøve at opsade folk, hvis de ikke allerede har købt, og hvis de har købt, så får de den her refill flow, alt efter hvor de er henne, altså om de har købt 1 måned, 2 måneder eller 3 måneder. Men ja, det er jo også noget, der følger med, og en e-mail marketing specialist, der tager $10 per e-mail, hvilket også er sindssygt billigt. Han er virkelig, virkelig dygtig og nem at arbejde sammen med. Han er placeret i Norge, så det er ikke... han forstår, hvad man beder ham om, så det er super godt. Rigtig god freelancer, som også følger med. Yes. I forhold til lagerhotel, så har vi det her, der hedder Nextmart Ship. Og skrivende stund har vi de her 164 æsker tilbage, ud af det første batch på 500, vi havde. Der er 500 nye på vej, som skal lige vise her, som ligger i lagerhotellet der. Hos vores lagerhotel, så har vi også forskellige bokse, alt efter om folk de køber 1 måned, 2 måneder eller 3 måneder. Så det her, det er 1 måneds boksen, hvor de bare får en enkelt æske med, i de her blå farver, og så glas i skin starts her, for ligesom at beskytte, kan man sige, boksen indvendigt. Så har vi også til 3 bokse og til 2 bokse. Og ideen med det er jo ligesom, at i stedet for at have en stor boks, hvor alle, der kan være 1 og op til 3 i, så har vi ligesom forskellige bokse til, hvor mange måneder folk har bestilt, for at mindske kubikcentimeterne brugt, og derved prisen på fragt. Folk får også sådan en thank you card med her, som man nemt hurtigt kan ændre. I får Canva-filerne med, så I kan hurtigt ændre tekst og design, og så sende det til vores til lagerhotellets agent, som er tilknyttet virksomheden. Så vi har en agent med, som ligesom svarer på en spørgsmål og hjælper en, så det går hurtigt og nemt. Man skal bare sige, hvad man gerne vil have gjort, og så gør han det. Og han er altid tilgængelig til online møder og taler rigtig godt engelsk også. I forhold til virksomhedens værdiansætning, så er den værdiansat af virksomhedsmægler, og det er de her papirer, eller kan man sige, dokumenter, han fået, da vi lavede salgsannoncen 6. maj. Det er Profit Metrics her, oversigten. Du kan eventuelt pause videoen, hvis det giver mening, ellers så kan du få det ved henvendelse. Yes. Og det er Shopify-oversigten her, som han har vurderet den ud fra. Det er også noget, vi kan sende på henvendelse. Yes. Men det er mere for at give et indblik i, hvad kan man sige, virksomhedsmægleren har vurderet virksomhedens pris ud fra. Efter at tale med ham, er det også kan man sige, arbejdet i at få alting godkendt, og ligesom at komme her til, hvor vi er nu, i forhold til brand, Instagram-profil, og selvfølgelig godkendelsen af kosmetikken. Udover det, så overtager du selvfølgelig et CVR-nummer, hvis du vil købe selve CVR-nummeret, hvor kan man sige, der er et virtuelt kontor i Aarhus til 200 kroner om måneden. I forhold til kosmetikregler, så skal der stå adresse på på produkterne, og så det vil give mening at ligesom overtage den del også. Og der er opsat one-stop moms, så kan man sige, momsafregningen er meget, meget nem, at man ikke skal afregne til de enkelte lande, men ligesom kan afregne til den danske stat, og så fordeler de det ud. Så alt i alt får du et brand, du kan køre videre med, bygge den her mere trust, måske få nogle dermatologer med, få nogle kendiser, der kan fortælle om produkter, eller blive brandambassadører, som ligesom kan tage det til næste niveau. Alt kan man sige, den økonomiske del kan du læse i salgsannoncen, eller så række ud til os, og så sender vi gerne noget mere materiale. Også hvis du vil have adgang til annoncekontoen på Meta, så ræk endelig ud. Og ja, Google har vi ikke været så meget i gang med, det er primært Meta, og TikTok er jo også et kæmpe stort marked, eller i hvert fald en kæmpe kanal til at komme ud til et stort marked med det her TikTok shop, som lige bliver rullet ud. Yes. Hvis du har nogle spørgsmål eller andre ting du er i tvivl om, så ræk endelig ud. Vi er altid tilgængelige her på Saxis, og så håber du får en fantastisk dag og alt det bedste herfra. Hej.